Glostrup gennemskæres af to af amtets vigtigste veje, den nuværende hovedvej 1, en af Danmarks stærkest trafikerede, samt ringvej B3, der fører den transkontinentale trafik til og fra den skandinaviske halvø uden om København. I forbindelse med Glostrups egen vækst har det naturligvis ikke kunnet undgås, at det stigende pres på krydset, hvor de to veje skærer hinanden, har skabt problemer. Derfor etablerede man i 1956 som en provisorisk løsning den regulering af krydset, som indtil nu i det store og hele har løst opgaven på tilfredsstillende vis.